Hej Palle. Hej. Kan du se det bogstav, der står herovre? Ja, det kan jeg godt. Så har du en synsevne på 1,0 eller 6,6 eller 100%. Jeg vil bede dig om at kigge på det bogstav her, som hedder et D. Ja. Det er kørekortskravslinjen. Du må kun kigge på det D. Nu trækker jeg den her seddel ind ud fra den anden side. Når du kan se, hvad det er for et bogstav, jeg kommer med her, så stopper du mig. Nu. Det er F'et i 0,1-linjen eller 660-linjen. Og det er det gab, der er her imellem. Så dårlig er visus, når man er kommet væk derfra. Vi kører nu videre. Når du kan se det bogstav, mine fingre er under, men du hele tiden fokuserer på D'et herhenne, så siger du stop, når du kan se, hvad det er for et bogstav. Nu. Tak skal du have. Det der 0,5-linjen, det er kørekortskravet. Så det, man måler på til kørekortskrav, det ligger inden for den her radius, der ligger herinde omkring her på 3 meters afstand. Det er det centrale 2-4 grader af ens syn. Det er det, vi måler, det er det, vi bliver dømt på til kørekort. Ja. Tak.